De fleste mennesker, der har hus og have, kender nok vel sådan en her. Nu har det godt nok et meget dårligt eksempel. Et hakkejern, eller når man kommer lidt fra landet af, ligesom mig, kalder man den måske også en rohakke. Og som man kan se, så det her blad eller skær på det her er ikke særlig god. Den er så meget rusten, fordi det er nok temmelig mange år siden, den havde brugt den her. Men i dag så vil jeg lige vise, hvordan at man meget hurtigt fra, at det ser sådan her ud, så kan det komme til at se, pas på, du ikke vælter, sådan her ud. Og det kan man faktisk gøre næsten ganske gratis. Yep. Nu skal der nok være nogen, der tænker, fjols mand, hvorfor fiser du ikke bare til Harald Nyborg eller et eller andet, der køber sådan et nyt blad der, fordi at de koster kun 40 kroner eller sådan noget. Det kunne jeg også godt have gjort, men nu kan jeg også lige lege lidt med tanken med sådan nogle ting her, fordi at nu har jeg faktisk lavet, så jeg fik to nye af dem her. Så det vil faktisk sige, at jeg har sparet 80 kroner. Det passer så ikke helt, fordi jeg brugte den der sav der. Men nu hvis jeg så har brugt den anden gamle sav, som jeg har til at lægge, som kun kostede en 50'er i hjem og fix, så har jeg faktisk tjent 30 kroner og har brugt saven helt gratis. Så nu hvis at jeg er spadet halvdel, enten om man er handy mand eller handy kvinde, siger, den der gamle sav, du har til at lægge der på hylden, skal den ikke smides ud, eller hvad? Så kan man så bare sige, nej, det skal den ikke. Det er reservedele, ikke? Tak fordi I kiggede med.